Velkommen til Frivillighedens Hus. Frivillighedens Hus danner rammen om de 7 forskellige målgrupper i kommunen, der er på det frivillige, sociale og sundhedsfremmende område. Foreningerne bruger huset til at planlægge og afholde deres aktiviteter og tilbud. De afholder bestyrelsesmøder og generalforsamlinger. Men foreningerne bruger også huset, hvis de har brug for konsulentbistand, Lone og jeg. For eksempel hvis de er i tvivl om, hvordan de er forsikret, når de er ude hos borgere i borgernes eget hjem. Eller hvis de skal have udformet deres vedtægter, et nyt CVR-nummer, som skal fornyes hver 3. år. Det er nogle af de spørgsmål, som de kan få råd og vejledning til igennem Lone og jeg, vi til rådighed hver dag. Og når vi nu snakker om de 7 målgrupper, hvad er det så for nogle målgrupper, vi snakker om? Vi snakker om misbrugsområdet, vi snakker om børn, unge og familie, vi snakker om vennekreds ved kommunale plejecenter, sundheds-, sygdom- og handicapområdet, ældreområdet, de humanitære og kirkelige foreninger, flygtninge, indvandrere og etniske mindretal. Husets bestyrelse består af en repræsentant for hver af de 7 målgrupper. Så Frivillighedens Hus er et hus for frivillige, der ledes af frivillige. Frivillighedens Hus er et 100% handicapvenligt hus, og det er til stor gavn for kommunens 150 foreninger på det frivillige, sociale og sundhedsfremmende område. Men lad os give jer nogle eksempler på nogle af de mange fællesskaber, der findes her i huset. Vi har fællesskaber, hvor ældre spiller lotto. De fleste deltagere de kender hinanden i forvejen, og en stor del af lottospillet det er netop at møde de andre, og hvor hyggesnakken går på kryds og tværs i pausen. Men vi har også fællesskaber for sårbare personer, hvor mennesker, der er udfordret fysisk og psykisk, hygger sig med god musik og mad en gang om ugen. Og for mange af de her deltagere, der er det her fællesskab ugens højdepunkt. Vi har også kreative fællesskaber, som for eksempel porcelænsmaling. Her der maler deltagerne forskellige motiver på porcelæn, der bagefter bliver brændt i husets porcelænsovn. Vi har også strikkefællesskaber. Her udvikles der gode idéer og tips til hinanden, imens der snakkes hen over bordene. Og der er altid tid til en kop kaffe eller 2. Frivillighedens Hus råder også over et stort køkken, som er meget eftertragtet af foreningerne. Der er fællesskaber, hvor børn, unge og ældre har mulighed for at lave mad sammen. Madlavning kan noget ganske særligt. Det er en god måde at lære hinanden at kende, og det er en aktivitet, hvor de fleste har mulighed for at bidrage med noget. Så Frivillighedens Hus har alt under et tag. Vi har mødelokaler til henholdsvis 8, 16, 20, 60, ja helt op til 150 personer. Så har vi konsulentbistand i form af Lone og jeg, som hver dag er til rådighed for foreninger og borgere, som har interesse i det frivillige, sociale og sundhedsfremmende område. Huset har opbevaringsmuligheder i form af kælderrum til foreningerne, og vi har køkkenfaciliteter med mulighed for at lave mad sammen. Vi har de store vinduespartier ud mod Perlegade, som kan bookes af foreningerne. Og sidst, men absolut ikke mindst, så har vi hele 3 klaverer. Vi har et elklaver, et almindeligt klaver og et flygel og højskolesangbøger, som kan bookes af foreningerne. Så huset bliver flittigt brugt. Vi har ca. 600 borgere om ugen, der er en del af et eller flere af de eksisterende fællesskaber. Udgangspunktet er et forebyggende fokus på, at borgerne kommer ud hjemmefra og møder andre mennesker. Fællesnævneren for dem alle er fællesskaber. Så kig forbi, hvis du har lyst til at høre noget mere om de frivillige, sociale og sundhedsfremmende fællesskab. De findes både på Nordals, Sydals, på Jyllands side og i Sønderborg by. For i Sønderborg Kommune, der er fællesskaber noget, vi skaber sammen. For sammen kan vi mere.